Vi står her ved vogn nummer 23, og igen en rigtig fin og velholdt vogn. Tag et kig på selve teltduen, den er også rigtig fin. Der er umiddelbart ingen store pletter og ting og sager på den her. Stikker vi lige hovedet op på taget og kigger. Heller ikke noget der, nej. Og på modsat side af vognen, samme historie her. Og der er lige en enkelt fugleklat eller to på taget her, men ikke mere end det lige kan børstes ned. Og samme rigtig fint her på den anden side. Hopper vi indenfor i vognen, så kan man se her, at det er en king size indretning, det vil sige en stor dobbeltseng. Og der er jo god plads til to fuldvoksne mennesker. Og man ser siderne herinde ved sovekabinen er også rigtig fint. Der er ikke noget pletter og ting og sager her. Åbner vi op hernede. Sådan der. Se fine lameller. Og der har vi magasinen til opbevaring af ting og sager. Og der kan nemt både lægge forteltet og stænger og det hele dernede i. Nu går vi lige ned igen. Kigger vi rundt indenfor på taget herinde. Der er heller ikke noget at komme efter her. Dog skal det siges hernede på døren. Kan man se her, der er en lille revne i myggenettet herover. Og det samme er der den anden side. Se her. En strækning derover. Det er det eneste, der er på vognen, man kan sætte fingre på. Og det er jo selvfølgelig noget, der kan repareres, hvis man ønsker det.